hindi pa ako sila kay-head. Pwede ko na si Renee Samal. Næste rulle på banen starter nummer 5, Anne-Kristine Riet Hjul. Starter nummer 16, Josefine Eskildsen, holder sig klar på banen. Starter nummer 17, Mark Christensen, fru Arbejdsbring, holder sig klar i Josefine. Stefan Lise Mugge med luftfejlsen, 41,8 e. Rigtig overrækkelse i plads 8 b, MA på kanal 2. Han sidder som nummer 1 og vinder af klassen, Stephanie Folkbøjt, fru Hasko, med luftfejlsen, 41,8 e. Og der er en ærespring,